Velkommen til endnu en video. I dag laver vi en sketch, som I er nødt til at se på titlen. Så skal vi lave noget med dommerne er lidt for hård ved fodboldspillerne. Jeg tager den lige fra ham. Gul kort. Man må ikke tage bolden fra andre. Og selvfølgelig, virkelig fodbold må man gerne tage bolden fra andre. Så vil jeg kan. Du tog den med hånden, rødt kort. Og i virkeligheden, hvis man tager den med hånden, ja, så er det bare et gult kort. Hey spiller, det her det er dig. Det må man ikke sige. Gult kort. Man må ikke sige det, at du er en gris, for det er han overhovedet ikke. Gult kort. I denne situation er det nok ikke nogen, der har en gris squishy med, men ja. Jeg har den lige her. Dommer, den er flad. Den er flad. Gult kort. Hvad? Du tager den op i hænder. Ja, den er flad. Virkelig vil der ikke være et gult kort. For bare at tage den op i hænderne, når den er flad. Kom så den, Mort! Kom så den, Mort! Vi spiller i morgen mod San Marino.